Denk der Rusland har fejlet på dansk værst i 2006. I dag Afrika er danske mark er blevet Ruslands andet land. Rusland er blevet dansk, dansk er blevet rus. Hvis Rusland har fejlet fejlagtigt, så vil jeg være lidt glemt, hvad der skete den dag. Jeg gik på min skøjeskole, som jeg stak af fra. Og slutte mig til terrororganisationen Madsline. Jeg bestilte en masse skive. Så sommer, en den varme sommerdag 2006, forret jeg Rusland. Hjemme til mor var på arbejde. Jeg stak af fra skolen for at bo i Rusland. Jeg tog selv tjenesten med kanoner i bådene. Og da vi forret Rusland, så skete der rejse sammen. Jeg er med i Europa i Rusland. Jeg tager ikke med Silje, Sejr og Håb. Det er kun, at vi tager igennem USA i sin lang. Med farvevand. Jeg har også fra USA. Har vi nu brugt Rusland? Sejr! Det er en video om, hvad det skete. Jeg så selv styringen, som den ene teenager, jeg var. Det er en gær, jeg boede i. Sådan. Danmark startede Rusland.